Yes, så er jeg her igen. Siger de der ekstra penge her. De ekstra penge, der jeg får her, de vil blive spist op af varmeregning og elregning og sådan ting. Så der er jo så små beløb, og det gør ikke den store forskel. Men der er kommet en del donationer, fået over donationer for over 1000 kroner. Så jeg vil få ekstra mange penge her den 25. oktober. Så der kommer måske over første gang kommer der over 3000 kroner i YouTube penge, så skal jeg altså gemme dem i skal gemme dem til elregning og sådan noget. Jeg yes, så sagt, jeg er jo gået i seng mere eller mindre, så er jeg sådan lidt træt, jeg ser ikke så meget der. Så jeg vil gå i seng. Nej, der var nogen, der ringede på sidst og sådan noget. Jeg gider ikke fortælle, hvorfor og hvem og sådan ting, fordi som YouTuber får man chikane på alle mulige måder der, så og de mennesker, der laver chikane mod mig, de skal jo ikke have den ære at blive vendt og nævnt i mit video og sådan noget. Så det skal man i hvert fald overveje, hvis man tænker sig at blive YouTuber, om man har lyst til fremmede begynder at komme til ens bogpæl og sådan noget. For folk, der deler ens private adresse og sådan noget, er fremmede, der kommer og sådan. Så kunne godt være, det kunne godt rart at bo på en måde fremmede, ikke har adgang til ens hjem, jo så. Så i sidste ende må man jo så bo i udlandet, jo. Så ligesom hende den danske YouTuber, kan jeg ikke huske, hun hedder Fie Laursen, hun er flyttet til Spanien i et sommerhus sammen med hendes forældre og sådan noget. Så hun er fri for fremmede nu, der kommer til hendes hjem. Jeg bor ikke i Danmark mere. Så den mulighed har jeg ikke. Så. Men jeg vil bare gå i seng, og så går vi bare op igen. Så står jeg bare op i morgen og tirsdag. Skal sådan set bare igennem ugen her. Skal igennem ugen og næste weekend, så sådan set tæt på den 1. oktober. Så jeg lavede noget videodag, når man ser tit på min video, man er træt og sådan noget. Det dækker jo over mange ting, jamen. Når voksne siger, at de er træt og sådan nogle ting, jamen så er det alle mulige forskellige ting, jo. Som de måske ikke lige har lyst til at snakke. Det er jo ikke alting, jeg har lyst til at snakke om på min video, hvordan jeg har det, og hvordan mit liv er. Så jeg synes, jeg har det altså. Så jeg er nødt til at åbne og lufte ud, fordi jeg er simpelthen så indlukket og lort. Men det er irriterende at lufte ud. Det er lidt af det fugtige varme, kommer ikke ud. Ved du hvad, jeg tror jeg stopper, og så går jeg i seng. Jeg gider ikke med i dag.